De to hvide russiske søstre fra Rønne Taekwondo Klub, 20-årige Dina og kun 15-årige Lisa Lents, vandt for kun 14 dage siden det nordiske mesterskab til disciplinen synkron, sammen med Maria Latkova fra Herlev Taekwondo Klub, som desuden er på landsholdet. Derudover vandt Lisa NM seniortitlen i individuelt eller altså solooptræden, så i denne weekend har begge pigerne altså en særdeles god chance for at høste mere guld til samlingen her ved Danmarksmesterskaberne i Brandehallen. Her er de første af de tre taiko pumseer, som det hedder. Altså imaginære kampsituationer, hvor de tre sortbælter bedømmes på sparker og slagtekniske bevægelser og på perfektioneringen af koordineringen. Dommerne er hårde ved denne DM-finale. Karaktererne sjældent over 8, hvad udførelsen ellers helt klart berettiger til. Her ser vi modstanderne fra Bellinge, som trekløver slår med marginale 0,6 point. Første DM-guldmedalje for seniorer hjemme, og selv klart jubel hos de tre hårdslående kvinder. Og samtidig er det så slut for Edinas deltagelse som aktiv ved dette DM, hopper i stedet i dommertøjet. Kort tid efter er Lisa Lens i gang igen. Denne gang gælder det deltagelsen i mix, hvor makkerne er Emil Knudsen fra Haderslev Taekwondo Klub. Og i helt overlegen stil vinder Lisa og Emil med et fantastisk tierspring på hele 5,1 point over de nærmeste konkurrenter, der må føle sig noget flade oven på den lærestreg. Er der Lisa Lens? Nu bare alene på gulvet. Gør her klar til den individuelle konkurrence sammen med nærmeste konkurrent Christine Bertelsen, der er på juniorlandsholdet. Og så er det Lisa. Pumse Kujo hedder øvelseserien, som hun udfører. Meget kraftfuld og sikker udførelse. Dybt koncentreret er hun. Lisa Lens viser her, at hun trods kun 15 sommer absolut ikke er til at bide skære med. Og Lisa slutter der også igen. Helt suverænt slår Christine Bertelsen med hele 3,9 point. Det er meget, meget usædvanligt, at en sejr er så stor i taekwondo-sporten. Tre guldmedaljer på stribe. Flot, flot. Jeg har det fantastisk. Det er den perfekte afslutning på den her sæson. Jeg har trænet hårdt for det, og jeg er meget glad for, at det er overstået. En konkurrent her i individuelt er på landsholdet, og det er du jo ikke endnu. Tror du, det her det giver dig håb om at komme på holdet selv nu? Ja, det tror jeg, det gør. Det håber jeg. Jamen, hvis Lisa hun var dansk statsborger, så ville hun helt klart være et meget oplagt emne til vores EM-slutrunde, der er i juni her næste år. Absolut. Der er hun jo helt klart den stærkeste. Men på baggrund af den nationale baggrund, jamen så må vi ikke udtage hende til landsholdet. Og så er det endelig tid til den spektakulære freestyle-konkurrence, altså Taekwondo til musik. Lisa Lens har valgt et stykke musik, der nok er bedst kendt som temaet for biograffilmen over den klassiske roman Mand med jernmaske. Og det skal man vist også have på for at overleve de sparkerslag, der imaginært bliver sat ind her. For rygende show her og stor opbakning fra publikum. Lisa vinder ikke overraskende sin tredje juli- og bymedalje denne dag, og er altså i alt hele fire af slagsen i den rigtige kulør. Meget fin præstation at tage rundt og blive for Rønne.